til den her video, som vil blive en vlog for et par dage i mit liv. Jeg tænker, det bliver en lille uges tid. Jeg postede jo min første video i lang tid fra Thailand her for 2 ugers tid siden. Og der nævner jeg det her med, om folk man synes, det er spændende at følge med i min hverdag, da den handler utrolig meget om Tittywear, min tøjvirksomhed, jeg ejer. Og langt det meste af min tid her i Aarhus går med Tittywear, så jeg var lidt i tvivl om folk egentlig synes, det var spændende at se med på, eller om de hellere ville se ferievlogs eller små getaways. Men jeg har indtryk af, at der er flere, der gerne vil se det mere hverdagscontent, så det vil jeg altså tage med på i den her uge. Det kommer dog til at blive en virkelig spændende uge i mit liv og i Tittywears liv, da vi har nogle ret vilde og spændende planer. Så det tænkte jeg kunne være sjovt at tage jer med på. Det i dag lørdag den 24. januar, og jeg er nede på kontoret. Det plejer jeg faktisk også at være i weekenden, men i dag har jeg en lang dag hernede, fordi at vi i morgen tager til København. Og jeg tager til København med Nicoline, der hjælper med SoMe her i Tittywear, og Laura, som er ny på teamet, men som står for at hjælpe mig med events. Hendes rolle er eventplaner her hos Tittywear. Og vi skal simpelthen til København, fordi at vi skal holde et event derovre, og det bliver også vores allerførste event i København, som er så spændende. Men vi tager som sagt afsted i morgen søndag klokken 7:30 skal vi med færgen, så vi skal afsted her fra kontoret af 7:15-agtigt. Og så kommer vi til København ved en 11-12-tiden, og så har vi simpelthen shoot derovre i morgen. Vi har et SoMe-shoot rundt i Københavns gader, fordi jeg tænkte, vi kunne lige så godt få så meget ud af turen som overhovedet muligt. Og der er jo virkelig mange smukke spots derovre. Og så kommer der faktisk en model udefra, der hedder Victoria, der skal være med på det her shoot i et par timer, så det bliver mega spændende. Og så mandag holder vi så event nede på en café, der hedder Esso, som er så fin og æstetisk. Førhen har jeg jo kun afholdt events i Aarhus, og der føler jeg lidt, at alle kender hinanden inden for influencerbranchen. Så det har været sådan meget trygt og hyggeligt, men nu er det jo nogle helt nye rammer og nogle helt nye piger, der kommer. Så det glæder jeg mig så meget til, og jeg glæder mig så meget til at møde pigerne, der kommer med til eventet. Så i dag står på ren forberedelse til København. Der er kaos inde på kontoret lige nu. Jeg synes næsten, det er pinligt at skulle vise jer, men jeg tror, jeg gør det, fordi jeg har lidt lyst til at tage jer så meget med i sådan virkeligheden bag at være iværksætter, fordi alt er virkelig ikke så æstetisk, som det ser ud på Insta og på TikTok. Kontoret det sejler også 6 ud af 7 dage i ugen, og i dag topper det nok. Så jeg tænkte lige, at jeg kunne vise jer en status på, hvordan det ser ud lige nu. Det kommer jeg 100% til at fortryde, når jeg redigerer det, men jeg tænker som sagt, at det er meget godt at vise jer et lidt mere sådan virkelighedsnært billede af, hvordan det foregår herinde. PT ser skrivebordet sådan her ud. Så nu tænker jeg, at I forstår, at når jeg siger, der er rodet, så roder der. Tøjet her ligner, at det bare ligger smidt, men det er noget, vi skal bruge til shoot og sådan noget. Men ja, det her, det er simpelthen status lige nu. Jeg har lige fået styr på de sidste goodiebags til vores event i København, og jeg synes, de er blevet så cute i de her bomuldsposer med blonde sløjfebånd og de her søde bordkort. Det bliver jo vores første event i 2026, og temaet er også den gode start på året, så vi får serveret noget lækkert og sundt morgenmad og starte morgenen ud på. Og så skal vi have en snak om de forventninger, der godt kan følge med, når man træder ind i et nyt år. Jeg har selv oplevet tit, at man godt kan sætte lidt nogle urealistiske mål til sig selv, som egentlig gør mere skade, end det gør gavn på længere sigt, og som måske bringer lidt mere skuffelse, end det egentlig gør godt. Så snak lidt om det her med, at bare fordi at året skifter ens liv jo ikke sådan her. Det tager tid, men det kan også sagtens lade sig gøre. Og med det sagt, synes jeg egentlig også, at januar er en god anledning til lige at reflektere lidt over de ting, der foregår i ens liv. Og lige tænke lidt over, om der er noget, man har været utilfreds med i længere tid. Og hvilke tiltag man kan gøre sig for at ændre de ting, eller ændre nogle vaner osv. Så det skal vi lave en lille aktivitet med, hvor vi har forberedt nogle så fine kort. Vi har lavet de her smukke konvolutter, som bliver serveret på et sølvfad til eventet. Det bliver så cute. Og på bagsiden af kortet her står der så Dear Future Me, prik. Noget man virkelig ikke tænker over til events er jo, at der er tænkt over den mindste detalje. Altså sådan noget som kuglepinde, det var sådan noget, man godt kunne glemme. Det duer selvfølgelig ikke, at vi har 12 forskellige kuglepinde med i alle mulige farver, så jeg har købt de her fine sølvkuglepinde, jeg føler passer godt ind i temaet. Så lige nu skal jeg egentlig bare have et overblik over alt det her og pakket alt ned, så det er klar til at komme i bilen senere. Jeg tænker bare, at jeg prepper
alt i dag og pakker bilen så vidt muligt, så det er bare afsted i morgen tidlig. Nå, nu har jeg fået pakket goodiebags, pakket alt accessories til eventet, tøj til shootet. Men nu vil jeg lige hurtigt få pakket nogle ordre, så det er fikset, inden vi smutter til København. Og så vil jeg tage hen til min storebror og hente bilen, som vi skal køre til København i. Det er en, jeg har lånt af min far, som bare lige holder i hans P-licens. Nå, nu har jeg fået pakket ordre og har fået pakket mig godt ind i noget dejligt varmt tøj. Og så vil jeg gå ned og hente bilen nu. Okay, jeg har fået hentet bilen, dog med lidt problemer. Jeg har kørt ud til et storcenter, hvor der er sygt mange hurtigladere. Men det er lørdag, så der er andre, der har fået samme idé som mig. Der var én normal lader tilbage, så den har jeg sat bilen til nu, fordi det her, det er køen til hurtigladere. Jeg er vitterligt i chok. Altså, der står den første klar klokken 8, kvart i 9 i aften, og klokken er sådan noget, hvad? Den er 20 minutter over 2, og bilen er fuldt opladet klokken 8 i aften, så jeg regner jo med, at køen bliver mindre. Men jeg tænkte, det var bedre bare at lade den, imens jeg venter, i stedet for at vente, ligesom bilerne deroppe gør. Men jeg var lige forbi Superbrugsen på vej ned til min storebror, for at købe noget hurtig frokost. Og det her, det er virkelig en dårlig vane, jeg har fået. Men jeg var forbi Superbrugsen forleden, hvor jeg også havde en virkelig travl dag, og havde slet ikke noget at tænke på frokost. Og så stod jeg lige ved bageren, hvor de har 2 pølsehorn for 25 kroner, og de er kæmpe store, og de varmer dem. Så det tog jeg der for et par dage siden. Og så tænkte jeg, nu kommer jeg lige forbi Superbrugsen igen på vejen, så det kunne jeg jo godt lige nå dem med, nu når jeg ikke lige når hjem. Så 2 af sådan en her, og der er ketchup i. Der skal være ketchup i, føler jeg. Så jeg vil lige spise dem nu. Jeg håber, at der sker noget, så jeg kan få en hurtig lader. Ellers må jeg køre og komme tilbage senere, og tænker jeg, der ikke er noget for. Nå, update. Nu endte jeg faktisk med at ændre det og køre hen og sidde i kø til en hurtig lader. Fordi jeg snakkede med min far, og han var sådan, Mathilde, 100% i hurtig lader. Det tager 2 sekunder, så er du fremme. Og jeg tror, jeg sad i kø i kvarter, og så fik jeg en lader. Så det er perfekt. Nu tager det en time at lade bilen helt op, i stedet for 6 timer. Så nu tror jeg lige, at jeg smutter ned i storcenteret og kigger lidt, i stedet for bare at sidde i den her kolde bil. Så det er planen for nu. Godmorgen. Godmorgen. Nu er vi lige kommet ned i bilen efter at have sejlet, så vi er i havn. Og Laura er om bag. Hej. Og det er gået så godt indtil videre. Det var min debuttur på færgen. Men det gik så hurtigt, det var genialt. Jeg forstår godt hypen omkring det nu. Ja, det du sagde til mig første gang, at vi skulle køre, så tænkte jeg. Ja, men jeg har altid kørt. Men nu er vi i havn, og så har vi været en time, en halvanden times kørsel til hotellet. Så det håber vi går godt. Vi kører jo på sommerdæk. Og der er en halvanden grad, en halvanden grad. Ja, næsten frostgrader i hvert fald. Og vi har lige set, at der kommer snestorm i morgen. Det bliver spændende, men mon ikke det går. Nå, vi er i fuld i gang med vores shoot, og det går mega godt. Pigerne er så dygtige. Vi har Laura med, og Victoria med i dag, og selvfølgelig også. Så nu skal vi lige skyde det sidste i sweatsettet. Hov, vi skal ikke... Var det ikke her? Eller hvad? Eller var det længere nede? Jeg tror, jeg går dernede. Ja, lad os prøve den. Så tager vi lige de sidste billeder her, og så runder vi snart af. Så pænt her. Godmorgen. Det er blevet en ny dag her i København, og jeg fik altså virkelig ikke filmet særlig meget i går, det beklager jeg, men hele dagen gik nærmest bare med shoot rundt i gaderne her i København, og det endte virkelig også med at blive nogle virkelig fine billeder, så det er mega nice. Nu har jeg pakket mine ting sammen, lidt presset, og så vil jeg komme ned i lobbyen, da vi skal tjekke ud, og så skal vi afsted mod event location. Vi fik dog et afbud sent i går aftes, så jeg ser lige, om vi kan få den plads fyldt ud, så jeg krydser fingre for, at vi når at finde en erstatning, inden vi starter om en halvanden time. Nu er vi kommet ud
til ESO, hvor vi skal holde dagen til event, og vi har lige gået og sat op og fået sat goodie bags op og lidt pynt, så jeg tænkte lige at vise jer hvordan det ser ud. Vi har et fint langbord her med de sødeste små goodie bags, som Laura står bag. Virkelig noget god til at få lavet. Og her skal vi altså bare ud og nyde en lækker morgenmad, og så har vi jo planlagt en lille aktivitet til senere, da temaet for eventet lidt er at få en god start på det nye år. Så vi har lavet de her fine breve, hvor pigerne lige får lov til at reflektere lidt over deres egen start på året, hvad de kunne tænke sig at have fokus på, og hvad der skal blive i 2025. Så virkelig, virkelig cute, og pigerne kommer om et kvarters tid. Nu må vi se, hvordan københavnertiden fungerer. I Jylland er vi jo vant til, at de kommer i god tid. Jeg kan lige vise jer resten af timen. Ej, Pia, nu gør det der igen. Nej. Nej. Og så har vi selvfølgelig også Nicoline. Så cute, har vores nye sample på, der snart kommer ud. Ej, det bliver mega, mega godt. Vi glæder os. Meget spændende. Vi havde lige et afbud, det tror jeg også, jeg fik sagt i morges. Vi har ikke fundet en afløsning, men Vi har fundet en løsning. ja, vi har fundet en løsning. Ja. Og vi er jo de eneste, der ved, at det ikke lige blev som først planlagt. Så det skal nok gå. Færdige herinde på SO. Kan vi lige snakke om, at jeg ikke hostede en eneste gang? Ja, det er faktisk rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Men vi blev færdige med eventet her på SO, og det var en mega hyggelig morgen med noget lækkert mad, og vi fik lavet vores aktivitet. Vi følte, at det blev grebet ret godt, så det var nice. Så nu har vi lige pakket lidt sammen. Vi har lige taget lidt billeder og udnyttet den flotte café her, og så skal vi snart mod færgen-ish. Hjem til år. Ja, præcis. Vi smutter ud af bilen nu her, og så skal vi hjem inden sneen kommer til København, Sjælland. Det skulle være helt crazy senere, så det vil vi gerne lige undgå. Så er vi i bilen og på vej mod Sjællands Odde. Det sneer ikke endnu. Nej. Der er Hvis det overhovedet begynder at sne, jeg føler ikke, det ligger. Nej, man kan ikke, altså det ligner i hvert fald ikke, at der er nogen snestorm på vej, men er det sne, der ligger som der? man fortæller. Jamen det føler jeg fra sidst, der var sne. Nu har vi jo holdt event i København og været herovre et par dage, og jeg tror slet ikke, jeg har fortalt jer nu her på vloggen, men vi holder jo faktisk også event i Aarhus på torsdag. Så vi har virkelig lige fået presset en masse ting ind på 5 dage, men det bliver også mega godt, og det bliver lidt af det samme koncept, som vi har kørt med her i København. Der kan Nicoline desværre ikke komme med. Det bliver hyggeligt. Det er på Eko i Aarhus, det føler jeg også. Det er nok min yndlingscafé, tror jeg faktisk. Ja, og det er også fordi, der er så meget plads på den, modsat de der andre. Og jeg elsker stilen deroppe. Ja, har du noget tøjet fra butikken? Nej, men det er virkelig lækkert. Der har jeg virkelig meget. Jeg elsker det. Ja. Det var jo sådan noget. Jeg vil jo ikke have tittywear ud i butikker, men du ved, sådan et sted der gad jeg godt at have sådan få size hængende. Når det er sådan noget lækkert. En lille udvalg, nu manifesterer vi det lige. Men ellers så vil jeg jo ikke i butikker. Nej. Men det kunne være meget cool, hvis man havde et samarbejde i forvejen. Ja. Ej, har I set? Nej, det snakkede vi om, Laura. De der perle. Har du set de der perlebordskåner? Ja. De har dem dernede til 500 for en perlebordskåne. Det er jo absurd. Så vil jeg hellere søge. Men Laura begynder på det. Jeg har bestilt ved hende. Ja, gør det. Ja. Også til kontoret. Det tror jeg også er en god, det tror jeg faktisk er en god forretning. Ja, det sagde jeg også. Hun kunne lave lidt business ud af det. Ja. Smykker. Ligesom det der sløjfe til jul. Nå. Vi er der om en halv time. Vi er i god tid til færgen. Den gik klokken 1 eller 3, og vi kunne ikke nå det klokken 1. Så nu er vi begyndt til klokken 3, men tænkte det var godt at køre derud af. Ja, det er 20 minutter i 2. Ja. Så kan vi sidde og kigge billeder. Ja, det var der mange af. Ja. Det er blevet dagen efter, som I måske kan fornemme, jeg er kommet hjem i min lejlighed igen i Aarhus. Og det er i dag tirsdag den 27. Og jeg må ærligt sige, at jeg har været ekstremt smadret i dag. Jeg har været så træt, jeg har haft hovedpine hele formiddagen. Så nu har jeg lige taget 2 Panodiler. Vi havde en sindssygt god tur til København
Men vi fik virkelig også presset skemaet og fik lagt en masse ting ind og udnyttet den tid, vi havde derovre, som var mega nice. Men jeg kan også godt mærke, at hold op, der har de været mange ting, man skulle tage stilling til. Og med eventet og alting. Så det er rart at være hjemme igen. Og jeg har brugt hele aftenen i går og meget formiddagen på at få redigeret en masse content fra vores tur og fra eventet. Der var også nogle samarbejdspartnere på eventet, vi skulle sende noget content til og sådan noget. Så det har jeg fået fikset her for morgenstunden. Og nu er klokken faktisk allerede gået hen og blevet 1:30. Jeg har vitterligt siddet her lige siden klokken 10 med min computer og redigeret og svaret mails og alt sådan noget. Vi har jo et event igen på torsdag om 2 dage her i Aarhus, så der er fuld fokus på det lige nu, så det er også blevet et rigtig godt event, og jeg overvejer faktisk at ændre aktiviteten. Ikke fordi, at jeg ikke synes, det fungerede, jeg synes faktisk, det fungerede virkelig godt i København, men jeg har bare en virkelig sej, stor opslagstavle nede på kontoret, som jeg synes kunne være så cool at tage med til eventet. Og så tænkte jeg, at vi kunne printe en masse citater ud, så pigerne sådan kunne sidde og vælge mellem det, og skulle vi sammen lave et fælles vision board for 2026. Det føler jeg bare kunne være vildt cute, hvis de så vælger nogle citater, de føler passer godt til deres visioner for 2026. Og de så lige kunne knytte nogle kommentarer til dem og hænge dem op på opslagstavlen, så vi til sidst står med et fuldt vision board, og på den måde inspirere hinanden en lille smule. Og så tænker jeg bare, at vi også får printet lidt billeder fra Silhouette ud, så der hænger lidt billeder rundt omkring, så det ikke kun bliver citater. Her til morgen har jeg bestilt noget mere blæk til min printer, fordi det får vi brug for. Det er bestilt som Click and Collect hos Elgiganten, og jeg ved, det er klar dernede. Så nu vil jeg snart hoppe derned, hente det, og så skal jeg forbi en hobbybutik her i Aarhus og hente noget mere papir, der ikke bare er helt hvid, tyndt, men der måske er lidt sådan tekstur på til de der citater, så de bliver lidt søde. Men jeg kan lige prøve at vise jer tankerne her. Så får vi printet alle de her citater ud og klipper dem ud, så de står hver for sig. Og så lægger vi dem rundt på bordene, så pigerne kan vælge imellem dem. Der er alt muligt fra selvudviklingen til self-care og træning og alt sådan noget. Vi har jo faktisk også lavet de der kort til, at pigerne kunne skrive et brev til deres fremtidige jeg. Og jeg synes bare, at de var så cute, så jeg tror måske stadigvæk, vi tager dem med dernede, og så kan pigerne måske bare nuppe en af dem med hjem, hvis de ønsker selv at lave aktiviteten derhjemme. Jeg synes, de var vildt æstetiske og virkelig gode til content, når de lige lå på det der sølvfad. Så jeg tror, vi laver dem alligevel, og så kan de bare stå på en af bordene som lidt pynt. Nå, jeg er kommet op på kontoret. Jeg fik hentet de pakker, jeg skulle, og der er også landet en pakke hernede, som er nogle produkter til vores goodie bags. Så den tænker jeg lige, at vi kunne åbne sammen. Det er faktisk et PR-bureau, der hedder 9PR, som har samlet nogle haircare-produkter til eventet i Aarhus. Så det vil jeg lige kigge på. Mega, mega spændende. Det er en ordentlig kasse, når den er leveret. Jeg ved, der er noget fra Batiste, og så er der noget her i, der virkelig vækker barndomsminder. Først ligger der en hel masse af de her Batiste tørshampoo. Jeg har aldrig set den her før, og der står også, at den ikke har nogen duft, og den er til en sensitiv hovedbund. Og her nedenunder ligger der simpelthen en hårbørste fra Tangle Teezer, som jo virkelig vækker barndomsminder. Nu tænker jeg lige godt, at vi kan åbne den her. Virkelig cute, og de skulle virkelig også være gode til ens hovedbund. Og så fik jeg altså også købt blæk til printeren. Blæk er jo sindssygt dyrt, åbenbart. Den her lille en gav jeg 450 kroner for. Det er sindssygt. Og så fik jeg købt noget papir til de der citater. Jeg tænker lige, at jeg vil prøve at printe nogle citater, og så skal vi lige se, hvordan det fungerer på papiret. Okay, klokken er blevet virkelig mange. Den er 6:30, og jeg sidder stadigvæk hernede på kontoret. Jeg har arbejdet hele dagen, og slet ikke noget mål med alt det, jeg ville. Men nu har jeg sådan nogenlunde skabt mig et overblik over i morgen. Det her, det er lidt status på skrivebordet. Alt det her er jo accessories, vi bruger til eventet. Jeg har fået printet en masse citater. Der er virkelig nogle søde indimellem. Så jeg har fået den her klar igen, så vi kan lave kortene igen i morgen. De her bordkort skal vi lige have klippet ud til eventet. Og så har jeg lige fået printet nogle Silhouette-billeder, som jeg tænkte at klippe ud og hænge op på, opslagstavlen, når vi er der. Jeg har absolut intet hjemme i mit køleskab, så jeg skal have handlet senere.
Og jeg burde virkelig snart kalde det for i dag og smutte hjemad, men jeg gad bare godt lige at blive helt færdig. Fordi i morgen skal vi ned til Eko, hvor vi holder det i Aarhus, og sætte alle tingene af i morgen eftermiddag, fordi eventet er allerede klokken 9, så vi skal ikke til at løbe frem og tilbage med tingene torsdag morgen. Det bliver rart for os, i hvert fald torsdag. Så alt skal lige være klar til, at vi kan få det afsted i morgen. Nu giver den lige en halv time mere, tænker jeg. Og så smutter jeg hjemme klokken 7 for handlet og spise noget mad og slappe lidt af. Jeg har ingen appetit for tiden. Og jeg ved ikke, hvad det skyldes. Jeg er jo også selv igen, Niklas, og jeg kører jo stadigvæk langdistanceforhold, og han var hjemme i 1 måneds tid over december og starten af januar. Og jeg kan virkelig mærke, at efter han er smuttet, har jeg så svært ved at få lavet nogle ordentlige måltider. Og sådan, jeg har slet ikke nogen form for lyst til at så et køkken længere og sådan lave mad til mig selv, fordi jeg synes, det er røvsygt at sidde og spise måltider selv. Så jeg må lige prøve at se, om jeg kan komme ind i en god rutine efter alt det her event-halløj. For det duer ikke, at jeg spiser pølsehorn til frokost, og jeg ved ikke hvad, som I også har set igennem den her video. I går fik jeg ikke engang frokost nærmest. Godmorgen, eller ikke engang godmorgen, det er klokken 1:30, 1:15. Men det er blevet en ny dag. Mit kamera gik ud i går aftes, så jeg fik altså ikke lige filmet mere. Men jeg er på kontoret igen. Laura kommer her om 45 minutter, og så skal vi gøre klar til eventet i morgen. Endnu en gang så ligner kontoret kaos, når vi gør klar til event, men jeg tror bare, det er åbenbart. Der er mange ting, der lige skal sådan skabes et overblik over, så lige nu ser det sådan her ud. Og jeg vil tænke, hold da op, hvis jeg så det udefra, men det giver mening, og jeg føler, at vi er godt medagtigt. Så det ser altså sådan her ud lige nu. Ja, jeg forstår det godt, hvis man tænker, hold da op, men det bliver mega godt. Og opslagstavlen er blevet helt ryddet, så den er klar til at komme ned på Eko i dag. I kan lige se mit lille outfit her. Den her skjorte er faktisk et sample. Men Laura havde altså fødselsdag i går, så jeg har lige været forbi med Emma og købt nogle fastelavnsboller til hun kommer. Jeg kan jo egentlig ikke særlig godt lide fastelavnsboller, men jeg har hørt virkelig godt om dem her, så nu prøver jeg igen. Og ellers så får Laura bare begge to, og så kan hun gå i krig med dem. Så har pigerne fra Bark DNA faktisk også lige været forbi med nogle produkter til vores goodie bags i morgen. Så lækker den her brow gel er mit. Altså jeg elsker den så højt. Jeg bruger den hver dag og har den altid med i tasken. Virkelig god. Så sådan en kommer der i alle goodie bags og deres Hero Cream. Torsdag morgen, og Laura og jeg har lige sat bordet op her til vores event i Aarhus. Og vi synes, det er blevet så fint hernede. Der er nogle lækre goodie bags, og så er vi sat op til vores lille aktivitet herovre, som jo bliver, at vi sammen skal lave et fælles vision board på vores fine opslagstavle her. Så det tror vi også bliver mega cute. Men nu vil Laura og jeg lige tage noget content til TikTok, inden pigerne kommer her om 20 minutter.